coming up daisies. Daisies. Hvilken karakter er din yndlings karakter i Storst og Hej for Ingenting? Min yndlingskarakter, det må være Benedikt. Jeg kan godt lide hans frækhed, og hans næsvished, og hans gavflab måde at være på. Hvilken karakter ligner du selv mest? Jamen, jeg tror faktisk, at Benedikt er fuldstændig typecastet til. Jeg kan godt lide, og er selv, den lidt klovnede type, sjove, kærlige type, som han har da nogle punkter, hvor han ikke vil have en kone eller noget som helst, men jeg synes faktisk, at det er den karakter, der passer mig bedst.